Hvornår har vi færge? Klokken 8, tror jeg. Nej, det var hissigt. Okay. Men det ville være genialt. Okay. Ej, så tager 9, du det. Klokken 9, stille og roligt. Sleep. Stille og roligt klokken 9. Klokken 8 ville være genialt. Også fordi du slet ikke havde nævnt, at vi var lidt bræft. Jeg har nået strammere bookinger end det. Jeg forstår ikke, hvorfor panseren ikke altid står på den vej derop, fordi der må være en konsensus om, der kører vi 100. Men det gør de også, bare okay. Og de har jo droppet lysmarkeringerne ved afkørsel af færgen, så nu der er sammenflætning. Og jeg kan love dig for, hvis der er noget, folk ikke har pli til, så er det at flætte sammen, efter de har siddet på målstenen. Det fungerede da fint, det system. Ja, men jeg tror, de vurderede, at der skulle ske lidt mere. Der skal ske noget nyt. Ja. Det var oven på hele den Dennis Knudsen affære. At det gav dem sgu noget boost i medierne. Det vil vi faktisk ikke snakke om. Dennis, han ryger direkte i fængsel. Det er så dårligt. Hvad? Det er så dårligt. Og han mister. De tager bilen. Og campingvognen. Og afkortet. Ej, det er så unfair. Så vi skal lige styre os til Aarhus. Ej, det er faktisk helt sådan forbundet af mit ærlige slap. Det er det. Han har jo ikke kunst, han har jo ikke kunst for stærkt. Vi tager Dennis Knudsen-ruten baglæns, det vil sige til Jylland fra København. Det er jo Danmarks Bermuda-trækker, vi uden skal vogn. Virkelig passe på. Uden vogn. Og det gør vi, fordi at du efter et års fast fravær. Hård træning i Butchers Lab, nu endelig er klar til at træne med det, der må betragtes som dansk fitness-spartaner, nemlig store, stærke mennesker fra Aarhus på havnen, nede i Aarhus CrossFit. Altså, vi kører tværs over landet for at træne, for at køre hjem igen. Det er lige præcis det, vi gør. Det er en drømmedag. Det må jeg bare sige. Det er nemlig en drømmedag. Og hvis du er heldig, så skal du også ud og bade. Er det der simpelthen en Aarhus med dobbelt skrue? Lille kirsebær på toppen. Det er bare dårligt. Ja. Hvad er det? Den skrider sådan, at han flyver på arbejde i dag i en helikopter. Gør han det? Synes, han har gjort sig selv uheldig populær. Så ingen klapper den hænder herfra og tænker ind i, at jeg er færdig med at følge her Dennis Knudsen. Kæft, der er altså også bare diesel og oksekød på dækket. Men altså, den er bare planlagt til 29. Det er ikke forsinket eller noget. Det er bare 29. Det er Aarhus 8000, der ligger lige fremme, og vi har simpelthen en vidunderlig dag møde. Ja, en smuk solbeskinnet dag. Vi sejler lige ind i det, der må betegnes som Danmarks farligste havn, Aarhus Industrihavn med Molslinjen. Yes. Så kører vi ned og får skudt espresso og en BMO, og så skal vi lave noget fucking fitness, havde jeg nær sagt, fordi at her går det godt, og Planet Nusa er på den igen. Vi har lavet det her setup. Woodland kammer. Korte rør. Jagtsæsonen bliver ikke noget problem, hvis man skal i skoven og løbe, eller du skal ned og bøf, eller du bare skal ud og gå en tur med hunden. Så vi tager ud og tester det, og giver det lidt rev med nogle stærke damer og mænd. Og alt det der. Og så hjem igen. Traditionen tro, og så sejler vi tilbage. Og hjem igen. Trods alt. Ja. Men det er træningstøj til stort set alle. Man kan løbe i det, det siger munden. Man kan jiu-jitsu, man kan rulle, man kan sparke, man kan slå, man kan løfte, man kan spille. Man kan sågar spille golf. Skal det er egentlig klæde golfsporten. Ja, ja, ja. Du bliver væk, hvis du er ude i roughen med det der. Det er derfor, jeg har de orange. Ja, det er smart. Ja, det er bare tøjsmål. Han får tre bæremor. Klar til træning. Værsgo. Jeg skal jo, jeg tror faktisk, at jeg er nødt til at få skiftet tøj. Altså med på, at jeg godt kunne lave det her, men det bliver for voldsomt. Det kunne du. Jeg har noget over bilen.
Vi er også blevet det ældre, og vi behøver ikke at være så demonstrative med alt, hvad vi laver. Det er det. Jeg skal nok tage træningstøj på. Nu har du også... Du har dit eget træningstøj nu. Ja, det er drømmen. Om ikke andet, så er du blevet aktiv på tennisbanen, vi vil se... Ja, ja, ja. Du skal nok få billeder, når jeg spiller... Vi vil se Realtree på bane 4. Når jeg får et wildcard til Australian Open næste år. Kan man komme i bad over i Aarhus CrossFit? Teknisk set, ja. Ja. Hvorfor er det ikke... Prøv, kan du forklare mig, hvorfor er det ikke en ting, man ruller med i CrossFit, at man lige kører et stille og roligt bad? Det er det jo også. Det er der ingen andre sportsgren, hvor det er en ting. Jeg var bare vokset op i sådan en sportshaller med bad og ræ. Og det er vi jo alle sammen. Ja. Hvilket er grunden til, at vi tager badebad hjemme nu. Klart. Ja. Nå, men jeg synes jo altså, det kan noget. Jeg tror også, det vil klart gøre noget ved sådan folks kropshysteri. De står der og ser lidt pip. Forskellige typer pip. Du kender CrossFit dårligt, hvis du tror, at der er kropshysteri. Jamen det ved jeg godt, der er noget af. Der er jo faktisk talt nøgne hele tiden. Ja. Jeg tænker i år, så har vi havnebadet bagefter. Nej, jeg tager bad, men det bliver perfekt. Vi har en hurtig workout her, som består af 5 forskellige øvelser. Vi vil lige demonstrere dem en efter en. Den første det er et hang power clean. Har I undervist i to? På den aldrig, måde, ja. I slår over i tonelaget på? Aldrig. Næste øvelse er en gymnastisk øvelse i pull-up barn. Og man vælger selv, hvilken variation man laver, hvor højt benene kommer op. Vi kan lige få Holger til at vise en gang. Hvis man kan, så kommer man helt op og rører. Så knæene op til armhulerne. Okay. En vertikal child pose. Klar en spids opgave for mig. Yes. Som jeg lige ser det. Kettlebell thruster, så der står 5 plus 5, fordi det er 5 på den ene arm og 5 på den anden arm. Man har den her, sætter sig ned i bunden, op over hovedet. Kører man 5 på den ene arm, og så skifter man arm og kører 5 på den anden arm. Okay. Fint. Den kunne også godt blive lidt spids for mig. En burpee box jump. Ja. Vil du vise den her? Please. Ned og røre. Op og stå. Tag lige en til. Ned og røre med bryst og lår. Op på kassen. Bryst og lår. Yes, og man må gerne gå op på kassen. Hop op på kassen, det styrer man selv. Bare man kommer op og stå helt udstrakt. Sidste øvelse. Ja. Farmers carry, der kommer vi udenfor i det gode vejr. Yeah! Man tager en i hver hånd. Ja. Går man bare en tur. 50 meter, vi skal lige markere ruten. Tværs gennem terminal 2. Super. To remover. Og så det har jeg skrevet... Det er no problem. Så har jeg skrevet gange 3. Ja tak. Det er udgangspunktet. Ja, ja, ja. Alright. Det ser sjovt ud. Det synes jeg, der er meget pædagogisk workout. Ja. Det er jo altid, det er jo stadig lysår bedre, end da det var på 2 double Bloody Mary sidste gang. Den var altså... den var led. Glem 3, 2, 1, kør! Se godt ud, Esben. Bare stræk armen, Esben. Og så ser du kan løfte benet op. Sådan der. Fint. Så er det ned på maven op på kassen. Godt ud. Lad os komme i gang. Det er den sidste runde, venner. Ja. Klar igen, Peter. 3, 2, 1, kør. Sidste tur. Tre, to, en. Kom så. Jeg har det ligesom i actionfilm der, hvor man skal holde ind, men holder af i fingerspidserne. Forfærdeligt. Og jeg tænker altid, gukker jeg. Så vi lige skal lave lidt bodybuilding for Esben.
Kæft, det er fuld SM-kælder i Køge, det her. Fuldstændig. Jeg har som om, det er sådan noget Arnold Schwarzenegger-agtig grej. Det tror jeg også, du kan sige det. Du kunne godt være typen, der havde sådan en. Jeg vil bare stå i et hjørne og rase over mig selv. Helst alene, ikke? Jo. Det var rigtigt også derfor, at jeg var kæft til sport, hvor det ikke er nogen andre skyld. Det har jeg som om, det er nærmest det originale træningscenter-move. Det tror jeg også, det er. Altså, det er jo for... Det er 101. Ja, ja, det er for guns. Ja. Altså, så en af gangen... Nej, bare på samme tid. Ja, tak. Nej, det er det. Så kommer du stærkere til tiden. Det er det. Og så en 10 stykker af dem, hvis du kan det. Ja, men det er drømmen. Ja. Det er drømmen. Godt gået. Så var pumpen der, eller? Helt swole. Og det er sådan lidt Jyllands Dubai, altså. Det er sygt meget Jyllands Dubai, det her. Det er den mest rigtige beskrivelse, jeg har hørt endnu. Jeg har ikke mere, og jeg skal bare ind og spise, og så skal vi hjem. Jeg vil gerne komme ned til græns, købe nogle billige varer. Lige træne lidt. Og komme hjem igen. Trække lidt mere for noget tøj, vi har lavet. Og komme hjem igen. Det er det, vi har lavet. Kæft, han tager skoleskyd-agtighed. Brun svin. Burgers. Naturlig vin, dit gamle svin. Ja, der er så meget godt. Aarhus by night. Aarhus by night, det var det fedeste i verden. Vi er gået, jeg vil over her, vi skal have jøde-rap. Ja. I would like 2 wraps with falafel. Yes. Would you like the menu with the fries? Yes, please. Den 28. september kl. 10.00 i Guldsmedgade. Jeg kan ikke huske nummeret, men Guldsmedgade er 100 meter lang, så I finder den nok. Der åbner Planet Nusa butik, og det er jo så storslået, at vi kan få lov at... Ja, vi får lov at slå døren ind. Altså, klip snoren over. Jeg ved ikke, om Bundsgaard også kommer med en kaptajnhat eller et eller andet. Det burde han. Han er velkommen. Ja. Det er alle. Så er der i hvert fald indstår mulighed for at handle. Volume 2 af Planet Nusa. Her går det godt droppet. Vi giver high fives og højt humør. Så er det København dagen efter den 29. Ja. Planet Nusas butik på Gamle Kongevej. Og så er det online til alle vores expats og udenlandsdanskere kl. 10.00 dansk tid på planetnusa.com. Folk i Thisted. Dem tæller jeg med som expats. Klart. Ja, det også. Thisted Kommune. Vi kigger på jer. Tak for... Jeg synes faktisk, at workouten var overraskende medgørlig. Det synes jeg også. Alt for medgørlig. Det gav ikke nogen mening. Det er jo det hårde arbejde, du har lagt i. Det er det. Det er de mange års intensiv slavisk træning, ja, der pay off. Og det er jo det, som Fidi og de andre gutter siger. Work hard, play hard.